hvad han laver? Bobby, for helvede! Ej, for satan. Det er en fuldstændig gal vej, det her. Efter jeg har kørt med Pim bag på et stykke tid, der blev jeg så træt, at jeg overhovedet ikke kunne holde øjnene åbne. Bobby! Nej, for helvede, hvad satan skal vi hernede? Det var rigtig mærkeligt, fordi mine øjne, de var faldet i. Men dem her, de blev ved med at julle. Det er den fuldstændig forkerte vej, det her. Jamen, jeg er fuldstændig chokket. Jeg er fuldstændig chokket. Pludselig så tager mine 2 ryttere, de tager og kører væk fra vejen. Og allerede dengang, de tager det første sving, der kan jeg se, at det går fuldstændig galt. De har ingen anelse om, hvor de er henne. Nej, for satan, det går galt, det der. Bobby, for helvede! Bobby, for helvede! Det går galt, det der. Det går satan af med galt. For helvede, Bobby. Nej, du er et kødhoved. Nej, han er overhovedet ikke klar over, han... Nej, for helvede. Nej, jeg satan af med nogle kødhoveder. For helvede da. Nej, for satan, I er nogle kødhoveder. Hvad satan tænker I på? Ui! Nej, for helvede da. Lige der, hvor jeg ramte ned i det ulækre vand, der kunne jeg bare se for mig, at mine forældre, de så fik Randers Amtsavis ind i brevsprækken, hvor der bare står oksen fra Hammel død i fransk flod, der hedder Seinen. Hvad satan laver du, Bobby? Du kører direkte ud i åen. Come down Nej, here du er et flaphoved. and taste the funny water. It's such a funny experience. I was driving and then I had a party in the sea. Er du blevet fuldstændig splitteravnet vanvittig, Pim? Du satan af ikke rigtig klog. Og den fine dyre cykel, den er kaput nu, hva'? Pim, It's such a nice experience. nu kommer du op for det. Come out and take a swim Nu with kommer me. du op. For satan i alle flaphatte. It has the funny taste, this water. Der er dog satan af med en flaphat. Ingenting kan man sætte dig til. Nej, for helvede. Hold din kæft, Bobby. Sæt dig ned. I always used to fall in the canals when I was training back in Amsterdam. This reminds me of the good old times, Henning. Så kører du satan af med lige ret ud i åen. Lige faldet i søvn. Så var hun bare lige op den ene i sanden. Faldt du i søvn på cyklen? Ja, så var hun lige op ned i sanden. Nej, du er en flaphat. Det er da koldt. I think I'll take one more trip. Ingenting kan jeg finde ud af. Nej, nu bliver du heroppe. I'll just take one Nej, more trip nu down. bliver du heroppe, Pim. What? Personally, I wanted to stay in the waters because it was so thick and warm. And also, the waters tasted so funny. The combinations of puke and gasolines. Det er simpelthen noget af det dummeste, jeg har været med til det her.